IT-politisk forenings grundlovsmøde 2016. Jeg stod lige og snakkede med Stig på vejen over. Jeg mener, det er 8. år, vi holder der, ikke? Jeg mener, vi havde Christian Schaldemose i 2008. Det var vist første gang. Så i dag er det grundlovsdag, og efter traditionen så fejrer vi, at den danske befolkning i 1849 fik mulighed for selv at vælge magthaverne ved frie valg. Og den enkelte borger fik en ret frihedsbestemmelser i forhold til staten, f.eks. retten til at bestemme, hvad vi vil læse, noget som desværre stadigvæk er aktuelt. Grundloven skal jo være en festdag, men jeg tror, at grundlovsdag i år, i 2016, kan blive husket som dagen, hvor politikere fra de store partier lancerer angreb på vores ret til at bestemme, hvad vi vil læse på internettet. Den ene politiker vil blokere hjemmesider med uønsket indhold ved ren administrativ foranstaltning og uden dom. Og den anden politiker forestiller sig en frivillig ordning, hvor teleselskaberne ikke skal formidle adgang til indhold, som de ikke kan stå inden for. Og nej, vi snakker ikke om udvælgelse af tv-programmer eller pakker osv. Og man skal bemærke, hvordan det sidste forslag indebærer, at staten kan vaske sine hænder og være fritaget fra ansvar. Rent formelt i hvert fald. Vi kommer uden tvivl til at høre mere til disse forslag i den kommende tid. Men det er IT-politisk forening også klar til. Vi har forberedt på denne udvikling siden den såkaldt frivillige blokering af websider med påstået børnepornografisk indhold startede i 2005. Dengang vi allerede begyndte at protestere mod censuren. Det skete jo uden dommerkendelse og uden retsgarantier. Men der er andre områder af netcensur, hvor vores rettigheder udfordres. Den offentlige digitalisering forandrer den måde, vi interagerer med den offentlige sektor på. Især når der er tale om tvangsdigitalisering, som betyder, at borgerne ikke har noget frit valg. Det er et område, som IT-politisk forening også har beskæftiget sig med i hvert fald de sidste 5 år, især vores kritik af blandt andet NemID. Og den offentlige digitalisering er netop temaet for dagens hovedtaler. Det var en stor fornøjelse at byde velkommen til Peter Raben, næstformand i HK Staten, som vil snakke om digitaliseringsplads. Men inden så vil jeg også lige sige, at jeg ved godt, at det er et helt forkert vejr til det, men jeg har taget nogle af vores sweatshirts med, som vi har i overskud. Så hvis nogen af jer gerne vil have en sweatshirt og lov at gå med den gang imellem, og der er en størrelse, der passer, så tag dem endelig med, så jeg ikke skal cykle hjem med dem. Velkommen til Peter Raben. Ja, mange tak. Jamen, tak for invitationen til at tale her på sådan en fantastisk, flot, vejrmæssig i hvert fald, grundlovsdag. Jeg vil tale om noget, der slet ikke står et eneste ord om i grundloven. På trods af, at Danmark i dag er nummer 1 i verden, eller i hvert fald med på top 5, når det drejer sig om IT og digitalisering. I efterhånden en hel del år har Danmark i forskellige internationale undersøgelser ligget helt i spidsen sammenlignet med andre lande, både nær og fjernt. Og det er der også mange ting, og der er der også mange ting, man kan være stolt af i den sammenhæng. I EU-kommissionens indeks over digital økonomi er Danmark nummer 1 i Europa. Digitalisering er på mange måder blevet en naturlig og ofte uundværlig del af hverdagen i både de private virksomheder og den offentlige forvaltning og borgerne, ligesom borgerne også på mange områder er digitale. Mere end 9 ud af 10 borgere har internet og bredbånd i hjemmet, og næsten lige så mange er daglige brugere af internettet. Især brug af e-mail til udbredt, men også mange digitale selvbetjeningsløsninger til e-handel, bankforretninger og kontakt med det offentlige. 88% af danskerne har haft digital kontakt med det offentlige inden for det seneste år, mens gennemsnittet i EU er nede på 46%. Og især de 25-45-årige danskere er ivrige med digital udfyldelse af blanketter til offentlige myndigheder. Digital selvbetjening er der også på mange måder en lettelse. Du er ikke afhængig af offentlige kontorers åbningstider, men kan ligesom ved netbank og e-handel gøre det når som helst og hvor som helst. Mange ting er også blevet nemmere, fordi offentlige myndigheder efterhånden har mange relevante data i forvejen. Mange slipper i dag for at sidde timevis eller måske flere dage og svede over selvangivelsen. Du kan også ofte selv få et bedre overblik over, hvilke data det offentlige har om dig, blandt andet på sundhedsområdet. Så absolut ingen tvivl om, at digitalisering har mange fordele, har gjort dagligdagen lettere for mange. Også arbejdsmæssigt rummer digitalisering fordele
fordi en del kedelige tastejobs og andre rutineopgaver, og det er ofte mere eller mindre ensædet arbejde, automatiseres. På den måde kan ressourcer frigives til andre opgaver og til bedre betjening og sagsbehandling, hvis man vel at mærke vil det. For trods de mange positive sider af digitalisering, har medaljen også en bagside, eller en række udfordringer, som det hedder på nudansk. En af dem er IT-systemer, der er forsinkede, fejlramte eller ikke fungerer. Det har vi i staten haft flere fatale eksempler på i SKAT, politiet og Arbejdsskadestyrelsen. Så her på sådan en grundlovsdag får jeg næsten lyst til at citere en gammel venstremand. Han er død for rigtig mange år siden. Han hed J.K. Lauritsen og udtalte i 1900: næst efter kønsdriften er af de menneskelige drifter jernbanedriften den, der sætter de fleste lidenskaber i bevægelse. Nu om dage kunne en tredje drift føjes til, IT-driften. Medarbejdere og også borgere oplever til tider mere frustration end fryd. Især store komplekse systemer volder kvaler. Ikke mindst fordi de er underlagt utålmodige, spareivrige politikers beslutninger, baseret på overdrevne forventninger til, hvordan og hvor hurtigt digitalisering kan gennemføres og give effektivisering. Gevinsterne skal realiseres i form af personalereduktioner, før de nye systemer kører driftsikkert. Både tekniske og til tider også juridiske komplikationer overses, fordi sagkundskaben ikke inddrages tilstrækkeligt herunder medarbejderne. Det har blandt andet været tilfældet med EFI-systemet i SKAT, der også gik under navnet, i hvert fald internt i SKAT, gik under navnet 7913. Det skulle have været indført i 2007, blev så udskudt til 2009 og så til 2013, og kom så først en dag i gang lidt senere. Men da det så endelig var kommet i gang, fungerede det så elendigt og rummede så store juridiske tvivlsspørgsmål, at det efter kort tid blev skrottet. Det kuldsejlede EFI har kostet mange millioner først at udvikle, og nu at afvikle. Og måske næsten endnu værre, er i høj grad skyld i, at restancer på omkring 80, ikke millioner, men 80 milliarder ikke bliver inddrevet. For 80 milliarder kunne der skabes rigtig meget velfærd, købes nye tog eller andet godt. Også på sundhedsområdet er der ofte problemer med nye systemer. I øjeblikket hører vi kritik fra læger, sygeplejersker og lægesekretærer af den nye sundhedsplatform, der er indført i Region Hovedstaden og Region Sjælland. Sundhedspersonale frygter, at det går ud over patienterne. En anden udfordring er bredbåndsdækningen, der er ikke god nok i hele landet. Også digitalt har vi et skævt Danmark, hvor området er mere eller mindre koblet af den digitale udvikling. Nu har EU så ganske vist for nylig besluttet at afsætte flere frekvenser til mobil bredbånd, hvilket skulle give en bedre bredbåndsdækning i yderområderne. Og der er også sidste år i Danmark politisk aftalt en vækstplan for digitalisering af Danmark. Men problemet er, at hele telemarkedet er blevet liberaliseret, så der er ikke mere en egentlig offentlig forsyningspligt. Hvis ingen kommercielle teleaktører er interesseret i at dække hele Frederikshavns Kommune, fordi der ikke er nok penge i det, så kan borgmesteren i byen beklage sig nok så meget, men så vil der fortsat være borgere, virksomheder og offentlige institutioner, som må slæbe sig afsted på langsomme netforbindelser. Endnu en udfordring er kompetencer, både hos borgere og medarbejdere i virksomheder i det offentlige. Især mange ældre borgere har begrænsede IT-færdigheder, men i virkeligheden også mange unge. For selvom de fleste unge er hurtige på tastaturet til deres iPhone eller iPad, så mangler en del af dem mere grundlæggende IT-kendskaber eller kundskaber, der ofte er nødvendige for at kunne blandt andet bruge digitale selvbetjeningsløsninger, men også i mange af de arbejdsmæssige sammenhænge, hvor man skal bruge IT. En ny analyse fra Erhvervs- og Vækstministeriet peger på, at der kommer til at mangle de nødvendige IT-kompetencer i mange virksomheder. HK har sammen med POSA IDA sidste år lavet en undersøgelse, der viser, at det står sløjt til med de IT-professionelles efter- og videreuddannelse. Især når det drejer sig om kompetencegivende uddannelser. Alt for meget er baseret på snævre arbejdsplads- eller leverandørkurser eller dyre certificeringskurser hos private firmaer. En fjerde udfordring er datasikkerhed. Stadig større datamængder med også personfølsomme oplysninger samles og udveksles mellem offentlige myndigheder indbyrdes og med private virksomheder. Offentlige data stilles i stigende grad til rådighed for erhvervslivet. Det stiller store krav til IT-sikkerheden, så data ikke havner på de forkerte hænder.
Og der er det jo lidt et problem, hvis blandt andet kompetencerne ikke er tilstrækkeligt gode blandt de medarbejdere, både det offentlige og private, der skal håndtere alle de her mange personfølsomme data. Og også de store og stadig flere hackerangreb og andre former for cybercrime, hvor med store trusler, som der skal skærmes imod. Og det kræver mange tekniske løsninger og netop uddannelse af medarbejderne, men i virkeligheden også borgerne. Og den femte udfordring er nemlig borgerne og deres syn på, at tilgangen til det offentlige i høj grad bliver digital. Nemlig ikke som et valg, men som tvunget, mindre man decideret har søgt om at få fritagelse for at kommunikere digitalt med det offentlige. En fritagelse, der kun gælder 2 år ad gangen i øvrigt. Danmark er som sagt på førstepladsen, også når det gælder obligatorisk digital selvbetjening, både for virksomheder og borgere. Og jeg taler med fagforeningskolleger fra andre lande, også blandt andet Sverige og Tyskland, bliver det meget forbavset over, hvor omfattende den obligatoriske selvbetjening er her i Danmark. Men også herhjemme har der været en del kritiske røster, som dog nok har haft lidt svært ved rigtig at komme til ord og blive taget alvorligt. Og politikerne burde i højere grad tage det alvorligt. Hvis det offentlige skal bevare borgernes tillid, er det vigtigt, at borgerne ikke føler sig koblet af og fremmedgjort i forhold til det offentlige. Den fare ligger allerede i dag, men kunne forstærkes, hvis der bare bevidstløst sættes turbo på yderligere digitalisering. Næste store spring fremad skulle efter Digitaliseringsstyrelsens opfattelse gerne være at fuldautomatisere sagsbehandlingen mest muligt, så sager afgøres uberørt af menneskehånd. Det er mange borgere nu ikke enige i, at det er det, der skulle være målet. Det viser i hvert fald en undersøgelse, som vi har lavet i HK Stat og HK Kommunal her for nylig, i forbindelse med, at vi havde en høring på Christiansborg om digitalisering. Og det var den digitalisering, vi kalder digitaliseringens blinde plet. Ifølge undersøgelsen finder mere end 2 ud af 3 det vigtigt, at personer er involveret i sagsbehandling i det offentlige, altså som medarbejdere, og at der bliver taget individuelle hensyn til den enkelte borgers situation. Det er vi i HK Stat helt enige med borgerne i. Det er fint med digitalt understøttet sagsbehandling, men ikke med rent algoritmebaserede afgørelser. Vi ønsker ikke en ansigtsløs offentlig forvaltning. Det ser dog så heldigvis ud til i den netop offentliggjorte fælles offentlige digitaliseringsstrategi, at digitaliseringsønsker er blevet tonet noget ned på det felt. Med vores høring og undersøgelse af borgere og medarbejderes holdning til digitalisering har vi slået til lyd for, at den menneskelige faktor skal med ved digitalisering. Derfor har vi i HK Stat og HK Kommunal formuleret 10 pejlemærker for digitalisering med borgerne i centrum. Og det første pejlemærke, det hedder sæt borgeren først. Det er vigtigt, at digitaliseringen tager udgangspunkt i borgerens situation, borgerens behov og borgerens forudsætninger. Det andet pejlemærke hedder tag hånd om borgerens samlede situation. For myndighederne har nemlig en pligt til aktivt at hjælpe borgerne med at afklare deres muligheder, pligter og rettigheder. Det er det, man kalder vejledningspligten. Den må ikke sættes til side af digitaliseringen. Det er vigtigt som det tredje pejlemærke at holde fast i retfærdigheden, at digitalisering stadigvæk skal give plads til hensynet til den enkelte. Borgeren fortsat kan opleve at være en person og ikke bare et nummer. Så derfor er det vigtigt at holde fast i, at der skal foretages skøn og ikke rene automatiske beslutninger. Det fjerde pejlemærke er, at give altid mulighed for kompetent og fleksibel betjening på alle kanaler. Borgeren skal kunne være sikker på at få den vejledning, han eller hun har brug for, uanset om man henvender sig på mail, ringer eller møder personligt op. Det femte pejlemærke er at give altid borgeren adgang til den, der har ansvaret. For det er vigtigt, at man altid har mulighed for at få direkte kontakt på telefon eller personligt med en ansvarlig person i forvaltningen, der har indsigt i sagen og kompetence til at træffe afgørelser. Det sjette pejlemærke er at have altid kvaliteten med i digitaliseringen. Det er vigtigt at tænke kvalitet med som et centralt succeskriterie, når man digitaliserer. Det syvende pejlemærke er at inddrage altid borgerne og medarbejderne i udviklingen.
For det er netop de udfordringer, som borgerne og medarbejderne oplever, men også de idéer og forslag, de kan komme med, der er en vigtig drivkraft for innovation. Det 8. pejlemærke er understøtte medborgerskab. Det er vigtigt, at man som borger oplever sig selv som en værdifuld, myndig medspiller, som bliver behandlet med respekt. Det 9. pejlemærke er at lade servicen drive digitaliseringen og ikke omvendt. Digitaliseringen bør nemlig ses som et af flere midler til at levere den service, som borgerne har brug for. Og digitaliseringen må aldrig blive et mål i sig selv. Og endelig som det 10. pejlemærke, at så skal digitaliseringen også være med til at styrke det lokale Danmark. Det er vigtigt, at man stadigvæk har mulighed for at få en personlig service lokalt, at det hele ikke bliver fuldstændig digitaliseret og centraliseret. Så kort sagt, så rummer digitalisering både muligheder og udfordringer. For os er det vigtigt, at digitalisering sker med omtanke og ikke bare bruges som en sparemanøvre, som vi alt for ofte ser. Det er desværre også risikoen ved den nye fælles offentlige digitaliseringsstrategi, at den i for høj grad, ligesom de forrige digitaliseringsstrategier, bare bliver et instrument, eller har i hvert fald som mål, at spare mest muligt, effektivisere mest muligt. Og dermed ligger nemlig også risikoen for, at både borgere og de offentlige ansatte mister tiltroen til offentlig digitalisering. I stedet for bør man inddrage medarbejdere og borgere, så digitaliseringen kan bruges til at skabe forbedringer, højere kvalitet og en mere velfungerende offentlig service. Mulighederne er der, hvis vi vil. Tak for ordet. Må man spørge dig om noget? Ja, det må man da. Jeg må få lov at tage en tur på Torsten først. Ja, du må også spørge mig. Hvorfor har I de 10 punkter, I laver, hvorfor har I ikke privacy med som et punkt? Altså privatlivsbeskyttelse og den måde, de data kan bruges på? Altså, må man have mange ting med, men altså, nu har vi først og fremmest fokuseret på den situation, som borgerne og de offentlige ansatte i forvaltningerne er i, hvor det er et spørgsmål om man skal digitalisere og automatisere alt for mange ting, eller man skal bevare muligheden for netop den personlige betjening. Det har vi ligesom sagt, det er det, der har været fokus for den undersøgelse og den høring, vi lavede på Christiansborg. At der så, det er der egentlig helt enig med, at der ikke kan være en masse problemer omkring, og det er også det, jeg var lidt inde på i starten af mit indlæg omkring netop datasikkerhed og personfølsomme oplysninger. Jeg tror ikke, man skulle angribe de økonomiske argumenter, de overtrumfer jo altid de der mennesker. Og så gå ind i kajten, så... Vi kan slet ikke høre, hvad der bliver sagt. Vi kan overhovedet ikke høre noget hernede. Så må nok lige gentage, ellers skal jeg gentage spørgsmålet. Du kan bare gentage det, Peter. Ja, om ikke man skulle tænke mere på at bruge økonomiske argumenter, ikke? Ja. Jo, men det kan man også godt, og det prøver vi jo også i forskellige sammenhænge at påpege, at det er jo meget, meget dyrt, især med de fejlslagne IT-projekter. Altså, EFI, som jeg nævnte, er jo nok det værste med de mange milliarder kroner, som faktisk er tabt. Man forsøger, mere eller mindre per håndkræfter ved at udvikle nogle nye IT-systemer, og så få reddet nogle af pengene hjem, men jeg ved jo, at nogle af dem er jo tabt, fordi de blandt andet er faldet for en forældelsesfrist på 5 år. Så i bedste fald får man måske 20-25 milliarder af de 80 milliarder hævet hjem igen. Og derudover så kan vi jo se, at det der også sker er jo nogle gange, når man digitaliserer og automatiserer nogle ting, flytter man bare nogle opgaver nogle andre steder hen. Altså man kan jo lave mange beregninger, man kan jo sige, at nu skal borgerne selv sidde foran tastaturet og lave mange ting, og virksomhederne prøver også at indberette ting, i stedet for at det var noget, der sad nogen i den offentlige sektor at gøre. Nogle gange laver man jo sådan beregninger i forhold til, bruttonationalprodukt og alt muligt andet, ikke? Hvad alt muligt tager af tid, ikke? Så hvis man regner sådan noget ind, kan man så diskutere, jamen, hvor meget har man så vundet, ikke, ved det? Og så får man både dårlig service og det koster mere. Det kunne man i hvert fald godt sige, ja, i nogle tilfælde. Ja. Jeg synes, det er et fantastisk godt oplæg, vi får. En af de ting, jeg synes er godt, det er, at man tager hul på den, at en digitalisering er ikke nødvendigvis en effektivisering. Nej. Det er det ofte. Det er ikke en naturlov. Bare fordi den digitaliserer, så bliver alt mere effektivt. Det kan faktisk gå den anden vej. Godt. Men anden ting, jeg synes, er en ting, det er, at
jeg hører I ligesom gå så langsomt til at sige, at der må overhovedet ikke træffes beslutninger digitalt. Og allerede, men I nævner selv et glimrende eksempel, det er jo skatten. Ja. Der bliver jo truffet en beslutning, du skal tage så meget skat ud fra de her oplysninger. Så jeg tror ikke, man kan gå så langt, at man siger, at der overhovedet ikke må tage beslutninger. Men så man må tage til at formulere en mere nuanceret politik på det, der siger, hvad er det for nogle beslutninger, vi godt kan acceptere, der kan tages digitalt, og hvad for nogle skal vi ikke acceptere? Ja, altså det er heller ikke vores holdning, at der slet ikke må tages digitale beslutninger. Altså, det kommer an på, hvad det drejer sig om. Man taler nogle gange om det, man kalder objektiv sagsbehandling, eller objektive beslutninger. Hvis det er et eller andet, hvor en algoritme helt klart kan regne ud, jamen hvis du er i den og den situation, så har du ret til det tilskud af den og den størrelse. Ikke? Altså, hvis det er noget, som er fuldstændig klokkeklart, at der ikke er nogle vurderingsmæssige kriterier, der skal ind, så er det klart, så er det jo fint nok, at man laver rene digitale beslutninger og sagsgange. Og det er også derfor, at vi synes, det er okay, og det er udmærket, det er faktisk ganske godt i mange tilfælde, at man bruger digitalt understøttet sagsbehandling. Så mange data som muligt er til rådighed for den sagsbehandler, der skal tage afgørelsen. Det, der bare er vigtigt, det er, at hvis man som borger føler, at der er blevet taget en forkert afgørelse, at så er der et eller andet menneske i sidste ende, der er ansvarlig for det. Du kan ikke stille en maskine til ansvar for noget, vel? Det er i hvert fald lidt svært. Der må jo være nogen, der på en eller anden måde i sidste ende har ansvaret og også kan eventuelt omgøre, hvis nu det er en forkert beslutning, der er truffet. Ja. Nu nævnte du, at der var en midlertidig forlængelse på 2 år, hvor man kunne undtages fra tvangsdigitalisering. Ja. Måske du ikke sige det nu, men kunne du fortælle os senere, hvordan man forlænger den rent praktisk? Jamen altså, så vidt jeg ved, altså, når du ser ældre mennesker, der har fået dispensation fra, den er jo virkelig delt op i 2, en i forhold til e-post, eller e-boks, eller digital kommunikation med borgere og det offentlige. Den anden er jo digitale selvbetjeningsløsninger. Altså synes vi for det første, hvis man får dispensation, burde det jo gælde hele vejen rundt. Og så kan man så selv vælge til at sige, jamen her vil jeg godt have mulighed for at bruge det digitale, hvis der er nogle områder, hvor man godt vælge, eller kan få nogen til at hjælpe sig med det. Ikke? Det er den ene ting, men den anden ting er jo sådan set... Jeg er ikke lige få nogen til at hjælpe. Jeg har fået en undtagelse. Det er jo ikke fordi, jeg ikke kan finde ud af det. Det er fordi, jeg er modstander af det. Ja, det kan det også være. Ja. Men altså, nogen gør det jo måske, fordi de synes, at det i almindelighed er for uoverkommeligt for dem. Altså, de har ikke... Det synes jeg ikke. Jeg gør det bare privatlivshensyn. Ja, men der er jo en del gør det, og det er jo ældre mennesker, der gør det, fordi de ikke har de nødvendige IT-færdigheder, måske ikke har en computer i huset. Det er ligesom en ting, men den anden ting, jeg vil sige, det er jo, altså synes jeg heller ikke, at man kun skal have fritagelsen 2 år ad gangen. Det er jo sådan, som loven er nu. Altså det kan man jo så håbe på, at de laver om og sige, hvis man har fået fritagelsen, så gælder den indtil man eventuelt selv beder om at blive undtaget fra undtagelsen. Ja. Altså jeg har altså bedt om at få den. Altså jeg er en gammel mand, og jeg har faktisk fået fritagelse for resten af mit liv, fordi jeg ikke kunne finde ud af det med NemID. Det kunne jeg ikke. Jeg har ikke sat det for, jeg har bare sat til mit kryds. Ja. De må jo ikke spørge, hvad det er. Det var faktisk en ting, vi påpegede i et høringssvar i 2012, at det var besynderligt, at man havde 2 forskellige fritagelsesordninger. Og i virkeligheden, når du skal fritages for den offentlige selvbetjening, så er det jo sådan case-by-case basis. Du skal hver eneste gang, du skal i kontakt med kommunen, skal du stå sådan med hatten i hånden, hvor jeg ikke nok bliver fri, enten fordi jeg ikke kan, eller fordi jeg ikke vil, eller whatever, fordi man ikke kan fornemme det, er jo en helt urimelig retssikkerhed at sætte borgerne i, fordi især dem, der har svært ved det. Men det er også derfor, vi synes, det egentlig burde være den modsatte vej rundt. Ja. Man kan få en generel fritagelse, som gælder det hele, og så kan man så sige, jamen lige i det her tilfælde vil jeg egentlig godt af en eller anden grund bruge den digitale selvbetjeningsløsning. Ikke? Jeg tror... Når man så har blevet fritaget, så er der bare ikke nogen andre måder, man kan få. Altså alle de ting, som andre folk ordner gennem deres NemID og så videre. Der er ikke et system i orden, hvor at man så kan få de muligheder. Altså det er meget, og det er meget svært at finde ud af i hvert fald. Også selvom man er rimelig god til at... Jeg tror, at vi som IT-politisk forening jo godt kan faktisk følge dine pejlemærker. Det er noget, jeg synes, vi skal tage op i vores bestyrelse. Hvad er jeres planer for at få det gennemført og lave sådan en lidt bredere alliance? Og er det noget, vi kan være med til i IT-politisk forening at være med i? Og er det noget, I prøver på
at brede ud med andre samarbejdspartnere i Danmark, blandt andet også altså Ældre Sagen kunne man måske tale om, ikke også? Hvordan ligger det omkring det? Altså, vi har haft kontakt med blandt andet Ældre Sagen og jeg tror også nogle handicaporganisationer, der også har ofte nogle særlige interesser i forhold til, hvordan man bruger IT som borger, muligheder, der skal stilles til rådighed. Vi vil selvfølgelig fortsætte med at have en dialog med nogle af de forskellige organisationer, det kunne jo også sagtens inkludere jer. Altså, vi har ikke lavet sådan en præcis plan for, hvordan vi kommer videre. Det er nok noget, vi skal drøfte. I hvert fald i HK Stat efter sommerferien, men vi kongresser her i næste uge, så den skal vi lige overstået først. Jeg skulle lige være sikker på, at jeg er ude af næstformand, men det er jo nok stadigvæk om en uges tid. Men vi prøver selvfølgelig i forskellige sammenhænge, også resten af HK, altså der bliver i hvert fald mindst et debatmøde i forbindelse med folkemødet over på Bornholm her om lidt over en uges tid, der blandt andet også sætter fokus på digitalisering. Så på den måde prøver vi jo hele tiden at få forskellige, hvad kan man sige, organisationer, partier, virksomheder og hvem der skal være relevante med i en dialog. Og ligesom med alle mulige andre emner, så er det jo et spørgsmål om at prøve hele tiden at han er så et lobby lidt for de holdninger, man har på en debat i sidste ende med politikerne, men også for så vidt med Digitaliseringsstyrelsen, som vi har været inde og tale med. Også net omkring, som jeg tror det var dig, der sagde, men det er jo ikke altid, at digitalisering er den rigtige løsning på en eller anden type opgave, der skal laves. Så der havde vi da en udmærket diskussion med dem omkring, jeg tror, nu kan jeg ikke huske, om det var Frederikshavn. Der var i hvert fald en kommune, der havde fundet ud af, at ved byggesager, hvis man skal have en ny carport for eksempel, ikke? I stedet for at folk starter med at gå ind på kommunens hjemmeside og finde ud af, hvordan verden gør en del, så inviterer man simpelthen folk op til en snak oppe på kommunekontoret, ikke? Og fortælle dem, når du skal bygge en ny carport eller et nyt skur eller pokker det, du skal have lavet i din have eller dit hus, ikke? Så kom lige op og få en snak om, hvad er det egentlig, det går ud på, hvilke love og regler er der, og hvordan, når man så har fundet ud af det, udfylder man så den her digitale selvbetalingsløsning, hvis man bruger det. Jeg ved ikke, om man stadigvæk kan gøre det manuelt, hvis man ellers vil have en sagsbehandler til at gøre det. Men det er jo sådan nogle eksempler, hvor man kan sige, at i stedet for at folk skal sidde måske i rigtig lang tid og hele tiden kløjs i det og ikke kunne få lavet den der ansøgning om en carport, så er det jo bedre at sige på forhånd, jamen det her kan godt være, at det er så indviklet. Og nogle gange det, man skal huske på, er jo, at det er jo nogle gange virkelig reglerne og lovene, der er indviklet. Fordi Digitaliseringsstyrelsen lægger så i deres nye fællesoffentlige digitaliseringsstrategi meget vægt på, at alle, lige fra skolebørn og næsten alle mulige andre aldersgrupper, skal have uddannelse i IT. Og det er jo fint nok, men det vi jo oplever med mange af de unge, udover det jeg nævnte med, en del af dem mere kan bruge en iPad og en iPhone end en traditionel computer, det er jo også, at de aner ikke meget om, hvordan den offentlige sektor hænger sammen, hvilke regler og pligter, hvilke pligter og rettigheder de har, hvilke ydelser man skal søge, hvorhenne. Og så er det jo, de nogle gange går i stå, fordi de så selv skal ind på borger.dk eller et andet sted og prøve at finde ud af, hvordan gør jeg nu det, når jeg skal melde flygtning for eksempel. Jeg har jo selv siddet med mange unge i telefonen, der ikke anede, at de melder flygtning til den kommune, de flytter til eller fra. Og noget, der er endnu sværere, det er sådan noget som boligstøtte, søge boligstøtte. Og der er det jo ikke sådan set IT i så første omgang, der er udfordringen. Det er jo mere, at reglerne er indviklet, og der er en masse særlige situationer. Ikke? For eksempel, hvis 3 unge flytter sammen, der ikke er familiemæssigt med hinanden, hvordan i alverden udfylder man så en ansøgning om boligstøtte? Og det er meget svært at lave en velfungerende, brugervenlig digital selvbetjeningsløsning, der kan tage højde for alle de mange aspekter, der kan være af, at bare 3 unge mennesker vil flytte sammen i den samme lejlighed og søge boligstøtte. Ikke? Og der er det, vi siger, at der kan det godt være, at det faktisk var nemmere, at de gik op på borgerservice og talte med en sagsbehandler og en medarbejder, og så fandt ud af det der, i stedet for at de skal sidde måske og gøre noget forkert og ikke kan få deres ansøgning igennem det digitale system. Og man spekulerer i, at når nogle ansøgninger, for eksempel boligsikring, det har jeg selv prøvet en gang for 25 år siden, det var meget besværligt. Jeg var ikke i stand til at udfylde samtlige felter, men så skrev jeg et eller andet, det ring, eller det finder jeg nok selv ud af. Det kunne jeg jo ikke, hvis det var en digital ansøgning, så ville computeren jo afvise mig, jeg kan ikke trykke send. Der mangler, der kommer sådan en rød, du har ikke udfyldt det her korrekt. Jeg tror, de spekulerer i, at der bliver sparet på boligsikringen, hvis folk ikke er i stand til at indgive ansøgninger og udnytte deres rettigheder. Ja, det kunne man jo godt indimellem have sin bange anelse om. Altså vi hører det indimellem, at både fra nogle borgere og fra medarbejdere i forvaltningen, at de har en fornemmelse af, også i det der borger, det hedder Udbetaling Danmark, ikke? Som er meget digitaliseret og meget centraliseret, at der er der i hvert fald en del borgere, der faktisk ikke får de ydelser, de egentlig har krav på. Men om det sådan er en bevidst
politik, der ligger bag, det er jo svært at sige, og vi har desværre ikke til nogen egentlig dokumentation, for der er ikke nogen, der vil stå frem og sige de her ting. Det er jo det svage problem, ikke? Eksemplet med carporten, det er jo også et meget godt eksempel på, hvordan man skubber arbejdet over på borgerne. Fordi de fleste borgere, dem der bygger carport eller indretter et toilet i en andelslejlighed, gør det kun én gang i deres liv, ikke? Ja. Og så pludselig er de eksperter i det. Men det kan de aldrig nogensinde bruge til noget, i stedet for at der sidder en i kommunen og tjekker på det. Ja. Og det er jo det, vi også siger, at man kan være nok så dygtig til IT, men sådan en situation, man kommer ud for en gang, måske 2 gange i livet, det er jo faktisk nogle andre ting, man skal vide noget om, ikke? Og det er jo det, man ikke altid tager højde for, at uanset hvor højt eller lavt uddannet man er, og hvor mange erfaringer man har på det ene eller andet, så kommer man tit i en situation, som er første gang, man står i. Og der er det altså meget svært at digitalisere tingene, så alle kan nemt finde ud af det, ikke? Det er også et problem, at hvis der er fejl i systemet, og det er der jo altså af og til, ikke? Så det er borgeren, der står med aben, ikke? Ja. Og man kan ikke gøre noget ved det. Altså hvis systemet laver en fejl, så er det min, hvis jeg laver en fejl, så er det min skyld. Hvis systemet laver en fejl, så er det også min skyld. Og der er ikke... På den anden side vil jeg sige, altså hvis man bygger en carport, så har man også et ansvar for at lave tegninger, der søger rigtigt, ikke? Ellers må man finde en, der kan bygge den på. Så man kan altid ringe til en tømrer, der kan gøre det. Altså. Jo, men hvad kan man sige? Det er jo bare for at nævne et ud af mange eksempler på, at selve, hvad kan man sige, procedurerne om det kan være indviklet. Og det er jo netop rigtigt, hvis ikke man har prøvet at bygge en carport eller rejse et drivhus, eller hvad det nu kunne være i sin have før, ikke? Altså, og det egentlig burde være relativt let, men ikke ved, hvad pokker skal man gøre, når man sidder hen foran computeren, ikke? Altså. Ja, hvis jeg var grænsen skal stå et sted. Og på et tidspunkt, så vil jeg også sige som skatteyder, hvorfor skal jeg betale for, at folk ikke kan finde ud af at ansøge om en carport? Det skal bare være en person, der skal gøre. Ja, men det koster også penge. En af de ting, der irriterer mig mest, det var med ejendomsvurdering. At når man får en eller anden ejendomsvurdering, og det, jeg har så fået 4 millioner, og banken har været ude og vurdere en ejendom til 2,5 millioner. Så der har jeg et forslag til, hvordan det kunne løses meget nemt. Det er, at ejendomsvurdering, det er købstiden. Fordi så kunne jeg bare indløse det. Så vil det, så er jeg sikker på, at det vil regulere sig selv på et eller andet tidspunkt. Fordi der kan man netop ikke kommunikere med nogen, hvis man er utilfreds med det. Nej, skat er i hvert fald meget svært at komme i kontakt med. Du kan ikke møde op på et skattecenter mere. Du kommer ned i Sluseholmen, det er ikke, hvor det ligger i. Der er bare en dør, der er låst, og der står, at du kan ringe på en klokke, hvis du har en konkret aftale med en medarbejder. Ikke? Og telefonisk kan det være svært at komme igennem. Det kan det godt tage halve til hele timer. Ja, sagtens. Men jeg kan... Nå. Jeg havde lige et par små ting. Det ene, det er, vil jeg sige, jeg synes ikke, nu har jeg lige udført sådan en byggetilladelse. Jeg vil faktisk sige, at den fungerer ret godt, fordi så får man at vide, hvad det er, man skal. Det er faktisk samlet alt det, man skal tage stilling til. Ikke? Så det er på den måde, jeg tror, det er et lidt dårligt eksempel. Det er faktisk et eksempel på det modsatte godt. Og der er jo også så til stillingtagen bagefter af en medarbejder. Ikke? Så jeg tror, det er ikke et super eksempel. Det er en små ting. Mere interessant, synes jeg, det er den her, som lige dukker op her. Eva siger, at man skal have nem idé, ikke? Når man får lov til at blive fri for, ja, min fætter havde det, han ville operere med oregano. Så fik han lov til at, et eller andet, som jeg kan huske, så fik han lov til at blive fri for det. Men så skulle han jo stadigvæk ansøge digitalt om en parkeringstilladelse, ikke? Men så var situationen den, han havde jo ikke nem idé. Så det kunne han jo heller ikke. Så det vil sige, at allerede den omstændighed, man ikke har nem idé, det betyder, at de er nødt til at give en tilladelse til alle de andre ting. Så man skal, på trods af, at nem idé, at de i virkeligheden leder en gang at sige, det er i orden, du ikke har nem idé, så har de jo i virkeligheden givet en tilladelse til ikke at skulle ansøge om alle de andre ting digitalt. Hvilket betyder, men så skal man alligevel ansøge om at blive fritaget, ikke? Og det viser, hvordan de ikke har tænkt sig om. De har ikke fået den til at hænge sammen. Nej. Altså alle de systemer, der har været før, de er blevet nedlagt. Ligesom det der med, når man begynder at bruge penge for det, man skal spare på et system, som ikke fungerer nu, ikke? Altså, man tager forskel på alle bløderne hele tiden, ikke? Jo, man har i hvert fald, synes jeg, en tendens til at ville effektivisere voldsomt meget, og med en tro på, at det går meget hurtigere, end det i praksis kan lade sig gøre, ikke? Ja. Og så lukker man nogle af de andre kanaler, der har været, eller fyrer nogle af de medarbejdere, der måske har siddet og betjent borgerne på andre måder, ikke? Ja.
Men altså nu alle de der ting, hvor man skal bruge NemID, ikke? Der går man bare ud fra, at alle folk har det, selvom det, jeg tror statistisk, så er det altså 20%, der ikke har det. Og de 20%, de har så ikke nogen steder at henvende sig, når der er alle de der million ting, hvor man skal bruge NemID. Der har de nedlagt de kanaler, der er for at gøre de ting, altså flytte adresse, lille børn i børnehave, eller alle mulige ting. Jeg kan ikke engang nævne alle dem der, men jeg er sikker på, at jeg får ud af det efterhånden, som de spænder ben for mig. Ja, men det er da rigtigt, det er blevet meget besværligt, hvis ikke man har NemID, så er det ikke nemt at være borger i Danmark. Det er mange ting, der er baseret på NemID. Jeg kan også nævne eksempler med oplysninger til en papirblanket, hvor der så på papirblanketten står, at disse oplysninger finder du på borger.dk. Det var en papirblanket, der var for dem, der var undtaget for NemID. Og du kun får oplysningerne, hvis du logger ind med NemID på borger.dk. Det er præcis, det er præcis. Der er vist ikke andre muligheder for at komme ind til borger.dk. Du kan jo godt gå ind på borger.dk selv. Men du kan ikke gå ind i selvbetjeningsløsninger. Jeg ser ikke nogen personoplysninger uden NemID. Nej, det er klart. Du kan kun gå ind og læse, hvad kan man sige, de almene ting, der står som alle i hele verden. Nogle steder går det lige hurtigt nok med at få digitaliseret. Ja. Jeg har for eksempel ikke adgang til min patientjournal og sådan nogle ting. Og det havde jeg før, dengang man havde sådan en token-ting, så på din computer, ikke? Ja. Det skulle man så have en eller anden ekspert, en af mine gode venner, som var virkelig købet til at bruge en hel dag på at få det til at fungere på min computer. Og den der så gik i stykker, så kunne jeg ikke lige at bede ham om det en gang til, ikke? Og så blev det sådan lagt fra ja. Peter, hvad med whistleblower? Jeg sidder og tænker, mange af dine medlemmer ved jo godt, den er galt. De ved godt, at det her virker ikke, og de bliver ringet op og sådan noget. De kan bare ikke komme op i systemet med det, fordi nu skal de holde op med at brokke sig og sådan noget. Hvis nu man havde en whistleblower-ordning, hvor man samlede det sammen et eller andet sted, så var det ligesom også et rødt flag, der stod og viftede. Altså, I er blevet advaret der, I er blevet advaret der, I er blevet advaret der, og I gjorde stadigvæk ikke noget. Fordi der er jo ikke nogen advarsel, hvis en HK'er siger til sin chef, det her, det fungerer ikke, jeg bliver ringet op hele tiden, og folk kan ikke styre det. Så siger de, så må det kigger vi på, eller det arbejder vi med, eller et eller andet underligt, ikke? Der er jo, altså i staten er der jo faktisk en whistleblower-ordning. Den bliver bare ikke brugt, eller den er væk, fordi man kan sige, den er ikke blevet implementeret for alvor i mange ministerierne, og mange styrelser. Det kommer jo frem her på nylig. Men samtidig ved man jo også, at folk er jo meget nervøse ved at komme frem med ting, der kan opfattes som kritisk. Jeg tror, det hedder en Rasmus Willig, eller noget den stil for Ruge. Han havde jo røde felt her forleden. Ja, han havde nemlig, og jeg synes, frygter desværre, han har ret i. Folk er lidt skræmte mange steder i den offentlige sektor for i dag at fortælle om de ting, eller hvad kan man sige, men det fungerer jo derfor, at det skulle være anonymt, men problemet er jo bare, hvad kan man sige, hvis det er nogle af de her selvbetjeningsløsninger og IT-løsninger, sådan noget, det er jo lidt svært anonymt altid at påpege ud, fordi du kunne ikke så være et mellemled. Hvis I nu foreslår, at de henvender sig til jer, og I så samlede det sammen og sendte det ind til, altså kunne I ikke være mellemled mellem jeres medlemmer og de systemer, der ikke fungerer? Det er jo noget af det, vi prøver at arbejde med i hvert fald, om det kan fungere på den måde. Det er ikke nemt, fordi hvad kan man sige, mange af vores medlemmer, nogle af dem, vi har jo også en del IT-folk, men mange sidder jo ude som hvad kan man sige, almindelige medarbejdere et eller andet sted i den offentlige forvaltning. Ikke? Og der, hvor man skal ind, det er jo virkelig, når beslutningerne bliver taget ofte. Påpege, at man har ikke taget højde for det og det og det og det. Og det gør man jo tit ikke, fordi det er beslutninger, der bliver taget meget fjernt fra de medarbejdere, og borgerne i øvrigt også, virksomheder nogle gange også, der skal bruge de her systemer. Ikke? Og det er jo det, der er et af vores kritikpunkter, som også en del af den undersøgelse, vi har lavet, også viser, at i hvert fald en tredjedel af medarbejderne, HK'erne i staten, kommuner og regioner, føler ikke, at de bliver inddraget i forbindelse med digitalisering. Så der går nok en tredjedel, der siger, at det føler de ikke, det gør. Så præcis en tredjedel, som melder. Det synes jeg, der er rigeligt, ja. Og det er jo sådan nogle ting, vi selvfølgelig også prøver at gå videre med den høring, vi holdt inde på Christiansborg. Der var jo også et politikerpanel, men I ved jo lige så godt som mig, hvordan politikerne er med sådan noget der, ikke? Altså, det er nogle gange svært at råbe dem op, men vi prøver jo at arbejde videre med det på en eller anden måde, uden at vi sådan er helt taget stilling til endnu, hvordan vi gør det. Men der er ingen tvivl om, det er noget, vi sætter endnu mere fokus på her i de kommende år. Det viser sig, at det er jo meget tit af simple IT-løsninger og prøve dem af på medarbejdere og borgere først. Så får man at vide alt det, der ikke fungerer. Hvis man tager det seriøst,
så har de så sendt brev til store brød op. Det kan løse meget. Altså sådan en som en rejsekort. Jeg begyndte at spørge folk, har du rejsekort? Har du nogensinde glemt at tjekke ud? Jeg har mødt en nu, der har ikke haft det tjekke ud. Altså, jeg tror faktisk heller ikke, jeg har glemt at tjekke ud. Er det rigtigt? Ja. Nu er det ikke, fordi jeg bruger det så voldsomt meget. Det kan være, det er derfor. Men det er et godt eksempel på, er det lige sådan, man skal lave det? Ikke? Skulle man ikke lige have tjekket det ud, inden man begyndte at rulle hele systemet over hele vejen? Altså rejsekortet, der har de jo gjort mere end det. Altså, de har lavet det der med, at man skal tjekke ind, når man skifter tog, hvor de, for at de kan fordele penge til de forskellige trafikselskaber. Og det var noget, de gjorde med trafiktællingen før, og der skubber de så igen over på borgerne. Og giver bøder for ikke at gøre det. Det er jo lavet. Men rejsekort er også et eksempel på, at det er også nogle gange de strukturer, der er. Det der med, at du har en række trafikselskaber med forskellige takster, forskellige måder at give rabatter på og zoneinddeling. Ja, og det kan man man tager ikke den politiske beslutning og sige, det her skal vi lige have styr på, før vi digitaliserer det hele. Altså, så vi digitaliserer et eller andet kæmpe rute, som ingen har styr på, og som bare virker fuldkommen tilfældigt. Endnu mere tilfældigt. Den der beslutning om, at metroen skulle have en zone mere end de andre. Altså, det var en politisk beslutning, det var derfor, det begyndte at gå rigtig galt. What? Metroen for 1,5 kroner mere for taxiselskabet. Jeg synes ikke forstå, at det ikke er sådan, at hvis systemet siger, der er en fejl, jamen så bliver vi nødt til at... Peter... Jeg synes, de skulle have flere penge i metroen, så lavede de det der svinenummer om, at de lavede en ekstra taxzone lige inden lufthavnen. Og det er der, når man sidder der, så alle de der turister, der har købt en 2-kronersbillet inden for godt, de bliver bonget alle sammen på det sidste station. Og det er en ekstra station, de har lavet, bare for at få ekstra penge i kassen. Og jeg sidder faktisk og lidt pinlig af dansker. Når folk skal forlade landet, så står de der, og de fatter ikke, hvad de har gjort. De har bare købt en metrobillet. Og vi kender det jo selv, hvis vi kommer til et andet land. Og dansk er jo ikke, der er ingen, der forstår dansk. Så de står der og putter bare nogle penge i at få en billet. Sådan er det jo. Sådan at Pierre, det har altid været sådan. Der har altid været en zone 4 og en zone 3. Ja. Jo. Nej. Hvis du tager Øresundstoget ud til lufthavnen, så har du også altid skulle betale en zone mere. Ja. Altså jeg bor her, jeg har boet på Amager i mange år, ikke også? Og der har altid været en zone 3 og en zone 4. Zone 4, det var Tårnby Kommune. Og de flyttede grænsen? Altså, grænsen var kommunegrænsen. Københavns Kommune, Tårnby Kommune. Jeg er sikker på, at de har lavet det kan godt være, at de har lavet lidt om, men altså, der har altid været sådan en... Mit spørgsmål til Peter er lidt... Altså, HK er jo et af landets største fagforbund. Hvordan har I det med at arbejde? Er det den her sag, er det noget, I prøver på at tale med resten af fagforeningerne, LO og FTF og hvad det ellers sidder, og Prosa er jo over i FTF, ikke også? Og der plejer også at være traditionelt nogle gode forbindelser mellem HK og så Socialdemokratiet. Er det noget, I fremfører også af den vej? Vi prøver selvfølgelig i forskellige sammenhænge at få så mange som muligt interesseret i det. Nu må jeg nok indrømme, at digitalisering er ikke det, der står allerøverst på LO's dagsorden. Fordi der er jo rigtig mange andre problemer. Det vil nok sige både for 3F og Metal. Men altså, nu nævnte jeg kort det med den manglende bredbåndsdækning. Ikke? Altså, det er jo i hvert fald noget, som jeg ser, at den private del af HK, hvor private arbejder meget med, og som jeg også kunne forestille mig, at Metal og sikkert også 3F er interesseret i, fordi det er også et spørgsmål om, at når man nu taler så meget om udkants Danmark, hvis der faktisk er så dårlig en bredbåndskapacitet, at det er svært at lægge virksomheder derud, der skal bruge, hvad kan man sige, stor kapacitet, ikke? Altså på nettet, ikke? Det er der i hvert fald noget, som man på den måde arbejder med. Så kan man så sige, at det er så en del af alle de her væksttanker, som man så kan synes om, hvad man vil, ikke? Men den vinkel er der jo i hvert fald på det, ikke? Der er jo selvfølgelig andre områder, hvor hvad kan man sige, man som fagbevægelse bred forstand selvfølgelig kan have nogle interesse i forhold til, at medlemmerne ikke kommer, hvad kan man sige, klemme, fordi der er nogle digitale løsninger,
måske skolder nogen i hvert fald. Men vi prøver da, hvad kan man sige, at have en dialog med forskellige, og jeg kan da også sige, at der er ret stor interesse også i, hvad kan man sige, udlandet, altså fagbevægelsen i andre lande. Altså, jeg holdt et oplæg i oktober nede i Bruxelles for en række fagforeninger, der skal ned til en endnu større konference i Bruxelles her i slutningen af juni, som den europæiske fagbevægelse holder, hvor et af sporene ud af en række spor på sådan en kæmpe konference er omkring IT og digitalisering, hvor jeg skal holde et oplæg omkring, hvad vi oplever her i Danmark omkring digitalisering. Det er jo så nok blive nogle af de samme ting, som jeg sagde i dag, måske nok lidt kortere version på engelsk, at jeg så vil fortælle dem om. Og der er også et tilsvarende møde her i Wien, det er mere sådan en workshop, som jeg kan sige, den del af den europæiske fagbevægelse, der omfatter de statsansatte, hvor der er diskussioner også omkring digitalisering. Fordi EU jo også har en masse planer omkring digitalisering, så på den måde er vi også med i en mere bred dialog med fagbevægelsen i andre europæiske lande. Fordi vi jo på mange punkter ligger i spidsen i Danmark, så er det også interessant for dem at høre om, jamen, hvad er det vores erfaringer er, ikke? Og kan de måske lære noget af det, vi har oplevet, ikke? Fordi som jeg også sagde, der er ikke nogen andre lande, der er så langt fremme med obligatorisk digital selvbetjening. Jeg tror, det er ret få lande, hvor det går, der er nogle steder, hvor erhvervslivet skal gøre noget, indberette noget digitalt, og skal gøre det på den måde. Men jeg tror ikke, der er nogen andre steder, hvor borgerne i den grad er tvunget til at gøre det digitalt. Så er det med et tilbud, at man kan gøre det, ikke? Men det vil givetvis komme i andre lande. Jeg ved, at Dansk Databehandlingsforening, hvad det hed i gamle dage, de har noget, de kalder Digital Danmark 3.0. Jeg tror også, at det er samme konsulentfirma, som laver ret meget af deres rapport. Hvor meget har I snakket med dem om det, I har her? Altså, vi har snakket noget med Rambøll, vi laver hver år sådan en status over, hvordan det går både et offentligt og privat med det er vist noget, de laver for Dansk Dataforening. Det kan godt være, ja. Men de laver, altså der har vi haft ret tæt samarbejde med en, der Søren Skårup, der sidder og laver en del af de der rapporter hvert år omkring digitalisering blandt andet. Ja. Og jeg holdt også et oplæg på den årlige digitaliseringskonference, der er i Aarhus hver år i marts måned. Men det er jo så meget omkring, hvilke kompetencer der er behov for, hvis man som medarbejder skal være givet til den digitale, digitale forvaltning. Ja. Så på den måde prøver vi jo at påvirke på forskellige vis, hvor vi kan. Men altså, det er jo ikke noget, det er ikke nemt at flytte regnspæle på det område der. Og det kræver i hvert fald, at nogle flere også begynder at mene noget. Ikke? Ja. Og det er ikke, og faren er jo lidt nogle gange, at det er blevet til sådan noget med, jamen det er de svage, der har problemer med det, ikke? Men hvor vi jo siger også, som vi er lidt på, for jamen, når man kommer nogle gange, uanset hvor dygtig og veluddannet, højtuddannet du er, i en situation, du ikke har været i før, og skal lave en eller anden kommunikation med det offentlige søge, eller ud til at give en eller anden besked om noget. Ikke? Altså, det er jo der, du nogle gange kan gå fuldstændig i stå, fordi digitale selvbetjeningsløsninger bare ikke til at finde ud af. Fordi måske det er nogle andet end det tekniske, der er en af problemerne. Ikke? Og det er jo det, man skal gøre opmærksom på. Det er ikke et spørgsmål, om man så bare skal hjælpe de der cirka 20% af befolkningen, der har svært ved det på grund af de ældre, eller de udlændinge, eller de er blandt andet. Ikke? Altså, men det er mere generelt, man skal se på, at man skal lave digitalisering på en sådan måde, at ingen bliver, hvad kan man sige, efterladt. Jeg tror, det vil være bedre med det selvmærkning for sine pejlemærker, fordi de virker lidt succesfulde. I alle beskedene er rigtig gode til. Det vil være mere slagkraftigt, hvis man kan tage i det andet land. Jeg vil tale for de 10 pejlemærker. Det er jo et forslag til politik. Eksempler og ikke forslag til politik. Så det er det. Jeg synes, pejlemærkerne er mere fremadrettet. Men selvfølgelig er eksemplerne, de er gode til at forklare problemstillingen. Jeg kan huske, at politiet i sin tid
Det svenske politi har faktisk lavet et udmærket system, politisystem. Så fik IT-arkitekten fra Sverige over at fortælle, hvordan han havde gjort. Og sagde, at de kunne faktisk også, han havde lavet en del af det i Open Source og sagde, at de kunne sådan set godt overtage en del af deres system, og så lægge det ret til. Og så sagde de bare, nej, vi gider tak, fordi det var et interessant foredrag, og farvel og rejse hjem til Sverige, vi laver det hele fra bunden, ikke? Og så gik det fuldstændig op i hænder på briller, så blev de 900 millioner ude i skraldespanden. Og nu har politiet ikke noget system. Og det var pointen var jo sådan set, at der kan jo ikke være ret meget forskel på de krav, den svenske politibetjent har, og det den danske har. Det er jo absurd, det her, ikke? Men jeg tænker på rejsekortet, altså. Der vil vi sparer penge ved det. Men man kan spørge sig, har de egentlig? Nej, de har mistet en milliard. Ja, de har taget flere penge ud af vores lomme. Nej, de bliver nødt til at spare på den kollektive trafik. Få det til at hænge sammen. Så man går mere ind i det på en anden måde. Det tror jeg, vi kan have mere til. End at sige, at der er nogen, der har det hårdt. Det er jo interessant at finde ud af, hvem det er, der betaler for det her system, og det kollektive. Jamen altså, jeg vil ikke filme det. Det er jo enten skatteborgerne, eller det er ja. kunderne, vi kalder det sådan en kollektiv trafik, eller det er nogle andre, der er afhængige af de ydelser, der kommer til indirekte eller direkte betaling. For det, når det koster så meget. Jeg tror, vi vil. Men hvorfor er de overhovedet sat i gang? Skal du gætte på? Jeg synes, at han har. Altså, Det vil være meget udmærket. de sagde jo, at kredittkort, det er papir, det må være gammeldags. Men man kunne spekulere over, hvordan, altså hvis man tilsvarende et nyt projekt prøver at påvirke politikers tankegang, så sige, at vi skal ligesom have en anden case, hvor altså, giver det bedre service, eller sparer det penge, når vi skal lave et nyt projekt. Jo, men det er jo klart, at man bør jo nogle gange, synes jeg, overveje mange flere aspekter og mange flere konsekvenser af at sætte et eller andet større projekt i gang. For jeg synes både, der er gode og dårlige ting ved rejsekort. Jeg synes, at det er en fordel, at man trods alt nu kan bruge det samme kort hele Danmark rundt. Ikke? Jeg behøver ikke længere at rende rundt med enten klippekort til. Nu kommer jeg også en del i Aarhus, ikke? Altså, der er jo så haft, altså stadigvæk klippekort derovre, men der er jo så udover her haft de her til HT, eller som det hed, Movia senere, ikke? Så også over til midttrafik og alt muligt. Jeg tror også, jeg havde på et tidspunkt til Nordjyllands Trafikselskab også. Og det er jo lidt bøvlet at rende rundt med så mange forskellige klippekort, ikke? Altså, og ellers så skulle du jo have kontanter, fordi der er stadig mange busser, du ikke kan betale med dankort eller på anden moderne måde. Der er der en fordel, at nu kan man så hele landet, hvis du har en rejsekort med, så kan du bare stige op i bussen eller toget, og så kan du køre uden at skulle hen og have besvær med at trække en billet eller få kontanter eller et eller andet. Det synes jeg, der er en stor fordel i. Altså, det der så er ulempen, det er jo så, at det er stadigvæk så uigennemskueligt, hvordan om du har betalt det rette beløb eller ej, ikke? Fordi rabatordninger er forskellige. Bare det, at på nogle tidspunkter af døgnet her, der koster det 12 kroner, hvis man tager metroen herover og kører til Østerport station, som jeg kører til nogle gange. Andre tidspunkter tager det koster 15 og 16 kroner, det koster, ikke? Og endnu sværere, hvis du kører nogle længere strækninger, også ud over det gamle HT-område. Det synes jeg er problemet. Der føler man lidt, men sådan set i deres vold, jeg kan være i tvivl om, at jeg har betalt det rette beløb. Ikke? Og nu skal man bruge meget tid på at sidde og tjekke hver gang ind på computeren. Nu er jeg rejst derfra til at betale det rette beløb eller ej. Ikke? Det synes jeg er ulempen ved det. Ikke? Men i dag kan man jo slippe for en bilse, fordi du svarer på de her ting. De siger, jamen, det må vi overlade til eksperterne. Vi kan slet ikke argumentere for det. Det har vi slet ikke forstand på. Men sværtiden skulle de ikke argumentere for, hvorfor vi bygger en storebæltsbro. Altså. Men det er da rigtigt. De er så strækket for at overhovedet udtale sig med i telelæser. Ja, og det er jo fordi, hvad kan man sige... Man bør stille spørgsmål noget mere. Ja, men det er jo det, vi jo også blandt forsøgt med den høring, vi lavede, og prøve at få politikerne mere ud i busken og stille nogle krav til, hvordan skal digitaliseringen foregå. Altså inden for den offentlige forvaltning i hvert fald. Ikke? Men det er da rigtigt, at de har en tendens til at overlade det til eksperterne. Ikke? Ja. Og det er jo det, der er farligt, fordi så bliver det Digitaliseringsstyrelsen, nogle embedsmænd i kommunernes landsforening, danske regioner, og måske nogle af de store kommuner som København og Aarhus, sammen med nogle eksterne konsulenter, ikke? Altså fra nogle af de store private konsulentfirmaer, så er det dem, der kommer til at ligge linjen. Ikke? Ja, der er ingen, der tør spørge om, hvad er det sådan noget tråd det her projekt? Nej, når jeg sagde, at vi prøvede jo netop at argumentere,
imod den tanke om, at nu skal man bare fuldautomatisere så meget sagsbehandling som overhovedet ikke. Men det er jo også fordi, det er jo sådan en tankegang, der kommer jo sikkert over fra USA som så meget andet. I hvert fald ved jeg jo, det er over, hvor de har nogle meget store private sundhedsforsikringer og alt muligt andet. Der er man jo i gang med at prøve, at man kan fuldautomatisere hele sagsbehandlingen. De der private forsikringsselskaber, de har jo en masse sagsbehandlere ansat, og det er jo rigtig dyrt at have med ansat, så hvis de kunne automatisere noget mere sagsbehandling derovre, ikke, så vil de private firmaer jo tjene kassen, ikke? Men er det det samme, som man behøver at gøre det i den offentlige sektor i Danmark? Det er sådan ting, man skal stille spørgsmål ved. Man skal ikke forestille sig, fordi det er noget på du går ind på vores men der er tendens nogle gange politisk, at vi kan ikke være mod udvikling. Hvis det er udvikling, det er jo ligesom den der, kan man sige, ureflekterede måde at sige på, at udviklingen, den kommer jo bare, og det kan vi ikke stille spørgsmålstegn ved, ikke? Og det skal vi jo. Vi skal jo sige, jamen udviklingen burde vi jo være med til at styre, og ikke mindst politikerne burde være med til at styre den, ikke? Det op om det mener de ikke på nogen måde. Fordi det har de ikke forstand på. Ja, sådan synes jeg med organisationer og journalister skulle gå mere. Men altså, nogle gange bliver det så også sort-hvidt, ikke? Fordi det er jo nogle gange med at finde ud af, jamen, hvor er der gode træk i nye teknologier? Hvad er det, der kan bruges? Hvad er fornuftigt at bruge, ikke? Og hvor er der også nogle uheldige aspekter af det, ikke? Selvfølgelig kan man ikke bare sige, at nu skal vi stoppe udviklingen, og nu bliver vi stående her, hvor vi står nu, og intet må ændre sig. Så klart, hvis du får nogle nye, bedre teknologier, så er det jo lidt åndssvagt ikke at benytte det. Men man skal bare ikke falde på halen for alt nyt, og bare sige, at teknologiudviklingen, den kører bare, og det er sådan en, man ikke kan diskutere. Jo, selvfølgelig kan man diskutere den, ikke? Det er jo det samme som i sin tid. Hvorfor diskuterede man så meget i Danmark, at man skulle have atomkraft eller ej? Nu kan man så begynde at diskutere det igen, ikke? Men der var jo trods alt, hvad kan man sige, en bred befolkning, der sagde, nej, vi vil ikke have atomkraft i Danmark. Selvom alle mulige eksperter kom og sagde, jamen, man kan ikke være imod atomkraft. Det er jo nye måder at producere energi på, og så videre, ikke? Og så må det jo sikkert en del andre eksempler på, hvor det er stillet spørgsmål til andre ting. Men tendensen i dag er lidt for meget, at du siger bare, jamen, vi skal bare køre, fordi det er jo smart, og det er nyt, og så kan man rationalisere og effektivisere.